ser el nuevo comienzo. Hvad foregår der her? Sådan, nu har jeg dig, din lille nisse. Hej! Hvor fanden blev hun af? Jeg gør på at fange din nisse. Jeg har et problem, hva'? Ja, hvad er det? Det var da ikke i går. For cirka 50 år siden var det en tradition, at menneskene stillede grød frem til nisserne juleaften, altså den 24. december. Men menneskene har i dag alt for travlt med sig selv, at de ikke længere sætter grød frem den 24. december. Og det har gjort nisserne sure, og derfor er de blevet til drillenisser. Så er det derfor, nisserne er så sure. De er simpelthen her hævn, fordi vi er blevet for selvoptaget. Okay, vi bliver nødt til at gøre det, vi bliver nødt til at gøre det godt igen. Og der er kun en måde at gøre det på. Vi bliver nødt til at holde bedste jul nogensinde. For hvis vi ikke gør nisserne glade igen, så kan det blive en rigtig, rigtig, rigtig stor julekatastrofe.